Karl her i dag, der har fået stjernekiggerne, og dem skal vi se unboxe. Nu må vi gå ud og prøve den og se på de første stjerner. I det her projekt har vi brugt Stellarium til at få en idé om, hvad vi kan se op på himlen med stjernekikkerne. Her er et eksempel på, hvordan himlen kunne se ud på vest fra mit værelse. Nu hvor vi har orienteret os i programmet og fået en idé om, hvordan himlen ud fra os ser ud, er det på tide, at vi går udenfor og kigger op mod himlen i stjernekikkerne. Man kan også bruge en almindelig kikkert, hvis man har sådan en. Og der kan man for eksempel ret tit se månen igennem en almindelig kikkert. Hvis man bruger en stjernekikkert, er det dog mere tydeligt. Nu er det blevet mørkt, så nu er jeg ved at finde ud af, hvordan at stjernehimlen vil komme til at se ud. Hvis der er stjerneklar. For eksempel kan vi finde Mars. Når corona er slut, så vil vi tage op til Urania Observatoriet i Aalborg og se på stjerner. Så vil vi tage ud på virksomhedsbesøg ved Gumspace. Også når corona er slut. Og det er også her ved Gumspace, at vi har lånt vores satellit fra. Ignite. Wow! Så har vi så brugt søgeren til ligesom at grovkalibrere, og så skal computeren så klare resten, og så kan vi så se stjernerne. Og det glæder vi os rigtig meget til. Ja. Vi er også heldige at få en lille satellit med hjælp fra Gumspace. Gumspace er en virksomhed i Aalborg, som er rigtig interessant i forhold til vores projekt. Når løftrækanten er sendt højt nok op, bliver satellitterne frigivet. Efter et stykke tid er der en modstand, der varmer fiskelinen op, og så kommer antennerne ud. Og det vil vi lige vise, hvordan det sker. Så man kan se, at der er masser af solceller på den, så den kan få strøm og kommunikere med dem ude på jorden. Du kan se mange satellitter i himmelrummet, når det er aften. Nu er vi i gang med at plante. Der har vi solen, vi er i gang med at plante. Og de 8 andre planeter, vi vil plante herover. Her har vi så vores planetsti, som vi har sat på ejerforeningens grund. Her kan man blandt andet se størrelsesforholdene og de forskellige planeter. Mars. Neptun. Jupiter. Merkur. Venus, Uranus, Solen og Saturn, og Jorden.
lige til at unbox den her, for jeg gerne vil undersøge, hvad der sker under jorden. Hvad man kan finde der. Det her er så en multikruser, og vi skal se, hvad der er i den. De har været så søde at sende os lidt slik og en kasket. Her har vi så den store søgespole, som skal søge din, det i jorden. Her har vi den lille søgespole. Vi har en lille skovl, vi kan bruge til at grave det op med. Vi har displayet. Vi har en aluminiumstang til blinken af den. Og til sidst en karbonstang. Vi har lidt, der skal samles. Og selvfølgelig manualen, som er alt, man kan følge. Så lagt alle tingene op her. Nu skal vi bare samle den. Og sådan sætte den ud. Og nu skal vi se, hvad vi kan finde i naturen, hvor vi stadig overholder museumsloven. Her på bundejern.dk kan man orientere sig om museumsloven, omkring hvad man må og ikke må i forhold til, når man skal gå ud og bruge en metaldetektor. Og der er det vigtigt, at man følger loven 100%. Og så her kan man for eksempel se nogle fundregistreringer, hvordan man skal registrere de fund, man har fundet, og hvordan man kan sortere sin fund. Og så kan man også lave en rapport ud fra sin fund. Herinde på siden, så er der rigtig, rigtig mange gode tips, som er gode at læse. Udover tips, så er der også rigtig mange tekster, hvor man kan gå ind og læse omkring de forskellige ting. Når man så registrerer sin fund, så vil vi anbefale at bruge siden metaldetektorfund.dk, og den hedder så også kaldet DIME. Herinde på DIME eller metaldetektorfund.dk, så kan man orientere sig ved hjælp af det her kort og se, hvor der er fundet museumsfund. Og inden man skal ud og søge og lede efter fund, så skal man have en skriftlig aftale med sin lokale landmand. Og museumsloven siger, at man ikke må grave dybere end 20-30 cm. Jeg kan godt følge dine pointe i det der med bundfrosten. Skal du stoppe det? Vi fandt jo et højt tal, omkring 75, og vi blev rigtig godt begejstrede. Vi gravede et kæmpe hul, og så fandt vi en øldås. Ja, det her det er så dagens fund. Det har vi fundet på en dejlig mark. Vi har fundet alt fra aluminium til jern og mest dåser, som vi kan se lige der. Og det er jern. Og det er aluminium. Og man kan se det i jern, fordi det er magnetisk. Og man fandt den. Vi fandt en guldmønt. Og så skal vi se, hvordan den smager. Tak til DUF for at have støttet os til denne fantastiske metaldetektor. Her i QFDF, når der ikke er corona mere, så skal vi metaldetektorjagt og kigge på stjerner. Mange tak til DUF, Dansk Ungdoms Fællesråd. Uden jer, så var det ikke muligt at kunne lave det her meget spændende projekt. Og vi glæder, dog har der været en del udfordringer her under corona, i forhold til forsamlingsforbud. Men når Danmark åbner op igen, så glæder vi os til at besøge Urania Observatorium og Gomspace og QFDF. Hvis du har en rigtig god idé, så kan du under forundringspuljen ved Dansk Ungdomsfællesråd se, om du kan få støtte til dit projekt.
og det kan du så søge om tilladelse til lige her.